hør hvad vi vil sige, og hvordan fagforeningen har kommet for at blive. Tag stilling til hvem du er, tag stilling til hvem du er, tag stilling til hvem du er, tag stilling til hvem prinsen, og hvad som hender der. Det gælder at stå sammen, har du prøvet hvad dette er. Tag stilling til hvem du er, tag stilling til hvem du er, tag stilling til hvem du er, tag stilling til hvem du er. Hvem er det vi kan takke for den velfærd som er vår? Aktivister i fagforeningen har kjempet i mange år. Ta stilling til hvem du er, ta stilling til hvem du er, ta stilling til hvem du er, ta stilling til hvem du er. Men ofte får vi høre, vær din egen lykkes med.